så med til den her video i dag, der skal vi prøve at smage. Men vi har ikke så mange jelly beans, så ja, det kommer til at være dem, som vi har. Så jeg har Oliver med. Kan du vise dig nu? Se, det er ham der. Ja, ja. Og jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Du starter med at vælge, Oli. Og taberen, han skal bare tage en kæmpe håndfuld og putte dem op i gabet. Ja. Jeg starter ud med den her. Jeg har fundet den, jeg kan lige vise. Hvad farve er den? Grøn? Orange? Orange. Så tager jeg også en orange. Den der spytter flest ud, de taber. Men hvad gør, hvis man ikke spytter nogen ud? Men hvis jeg slutter, hvor det... Ja, så skal vi bare begge to af det. Den er faktisk god, en vasse. Så tager vi sådan en her. En gul. Hvis I kan se, det kommer ind der. Jeg fik citron. Jeg fik citronskrald. Hvad smager det her? Et eller andet citronaprikose eller en flort. Og nu vælger jeg en ny. Så er det ikke den her, du skal have. Hvad ved I så? Ej, jeg synes det. Er den god? Kan du spille? Det smager hun lidt godt. Kan du spille? Det smager faktisk lidt godt. Ej, fuck. Ej, den er god. Ej, jeg synes, det er rigtig lidt rundt. Ej, fuck, det er lort. Nej. Men drenge, jeg spytter den ikke ud. Nu skal jeg vælge. Vi må gerne lige tage noget, hvis vi skal slutte den ned, ja. Du skal ikke spytte med det der ud over lige. Jeg skulle lige have den, at vi lige været rimme at købe en. Masser. To prototyp, og var der en eller anden fattig mand og skæg, vi har med en bounty som. Og så købte vi masser af sodavand. Nu bestemmer jeg, at vi tager to, og de skal være to gule. Og to fucking gule, hvad fuck, du fik de dårlige. Ej, det er med dig. Ej. Er det der? Det er dem her, jeg fik to af. Jeg fik bare ikke. Skal jeg flytte dem ud? Nej. Nej, jeg tager det for højt. Jeg prøver bare alle. Nej, jeg skal have to. Ej, jeg kan flytte. Skal du? Skal du flytte? Nej, den med cola. Jeg tager to for holdet. Og det her tager den. Ej. Ej, spyt, jeg skal spyt. Så tager du den her nu. Så er to. Læg den, der vi. Ej! Og hvad skulle du med nu? Nå? Hvad skulle man nu? Bare prøve masser af telepin til din mund. Ja. Så skal jeg spise dem her gang. Nej! Ja. Og den ene fra en pakke. Ej, jeg kunne det ikke. Nej, jeg skal tage det. Det er min, det der. Nej, det er min. Der er en lille tænde. Okay, jeg finder noget til Oliver. Oliver, kan de prøve det? Tag det der. Og det kan ikke være palme. Jeg kan ikke lide honning. Og det skal være lidt, William. Jeg spiser kun lidt af det. Jeg kan ikke lide det. Det er forfærdeligt. Har du skal have brugt det hele ind i munden? Nej. Jeg tager lidt. Så er det ikke sjovt for seerne. Hallo, okay. Ej, jeg spiller nu deres godt, hvis jeg kan have det. Honning.
kan... du skal have det sidste. Og du skal have det sidste, mand. Han går igen. Jeg hende, du er som baby. Ej, jeg kan fucking ikke have det. Vi må prøve at se. Og så gør jeg sådan her. Ej, jeg kan... Drenger, det skal I aldrig gøre. Honning, er vi at sige lidt stramme? I skal se det, guys. Prøv at se. Upsi, jeg vender på hovedet. Ej, min lortekopper. Men for... Se, drenge. Hvor klamt det ser ud. Det er djælpins med det, at kun er spillet ud af honningen. Som jeg bare ikke kan lide. Han er sådan en tøsikker. Ej, drenge, I skal ikke spise honning. Jeg advarer jer. Så vi vil bare sige tak, fordi I så med på den her video. Hej. Hej. Så vil vi bare sige peace. Upsi. Ej. Vi ses. Nej. Peace.